Kasper Hesbæk, velkommen til vores lille studie her på Gasmuseet i Hobro. Tusind tak, fordi jeg måtte komme. Vi glæder os til at høre lidt omkring det her Hobro Byforum, som du siden april måned har været en del af. Kan du ikke fortælle os lidt om det? Jo, altså Hobro Byforum er jo lavet til at understøtte udviklingen af Hobro som by, og snittet ned til kulturkajen, som man kalder den hernede, og simpelthen løfte byen, og også nogle af de store indsatsområder. Og så har vi jo taget det her med som sådan en 9. ben, og er med til at løfte Gasmuseet. Så derfor sidder vi også her i dag og kan bruge det til nogle ting. Tanken bag Hobro Byforum, det er jo at få samlet hele Hobro og oplands foreningsliv og kulturliv og handelsliv og virksomheder sammen under en paraply. Ja. Hvor er I henne med projektet her godt 2 år inde i det? Jamen, nu synes jeg, at alle børnesygdomme de er taget, og vi er kommet rigtig godt i gang. Et rigtig godt eksempel er, at vi har samlet restauratørerne og musikudbyderne i byen, og snakket lidt om, hvordan de kan få mere ud af hinanden. Og specielt musikaktørerne er vi kommet ret langt med, ved at sige, at vi har en rigtig fin udendørsscene med 3 store aktører. Musik i Østerskoven og Ambu, og den nye Benjamin over på den anden side af fjorden, Sommersol i Bakkerne, som gør det rigtig godt. Og så har vi den her vinterscene, hvor de også gør det rigtig godt, hvor vi måske faktisk har en mulighed for at få lidt statsstøtte ind over. Så det har vi snakket en del om, og er blevet enige med Mariagerfjord Kommune og kulturchefen om, at den planter vi lige ved kommunen nu, hvor vi har taget alle de indledende sværslag, og så tager vi hele vejen rundt om fjorden. Og det er en ret unik tanke at gøre det. Lave en paraply hen over dem, sådan at sådan nogen som Hobro Live og de unge oppe i Ishus og sådan noget, de får en mulighed for at få lidt ekstra finansiering fra statskassen. Så det er sådan et ret godt eksempel på, at nu har man arbejdet i 1,5 år. Det tog lige et halvt års tid at komme i gang og så videre, men i 1,5 år med nogle aktører, og nu kommer der faktisk noget håndgribeligt. Så i oktober næste år, så bliver der sendt en ansøgning på et statsstøttet spillested til rundt om fjorden her i Mariagerfjord Kommune og med Hobro som driver. Folk, der ser det her, de er jo nok også interesserede i, hvad det er, Hobro Byforum kommer til at lave i 2025. Ja. Kan du prøve at kaste lidt lys over, hvad kommer der til at ske? Ja, de rammer, vi sidder i her, som er en af indsatsområderne, der går vi i gang med ansøgninger nu på et Megaspace, som det hedder, som er sådan et moderne knallertværksted, plejer jeg faktisk at præsentere det som. Men det er 3D-printer og filamentskærer og alt sådan nogle ting. Det bliver et samarbejde med de lokale skoler og uddannelsesinstitutioner i dagtimerne, og så bliver der nogle åbne slots, hvor man kan komme ind og lave noget selv. Så bliver der en repair café. Det er også et ret interessant samarbejde, og når jeg siger samarbejde så mange gange, så er det selvfølgelig fordi, det er en af de ting, vi er sat i verden til. Det er at få nogle folk til at spille sammen og Hobro til at spille sig selv bedre. Så vi laver også det, der hedder en repair café, som er kæmpestort i mange byer, i samarbejde med Bicentret og Ældresagen her i byen, hvor der kommer nogle pensionerede, det tror jeg ikke, det må man gerne sige, og mere gråhård end jeg er. Herrer og damer er med til at hjælpe folk med at reparere deres kaffemaskine, hvis den er i stykker, cykel, hvis den er i stykker. Og det bliver også her. Og så åbner vi, og det har jeg store tanker om, så åbner vi bygningen over ved siden af og kalder den et kulturelt testcenter. Det vil sige, at den bliver ryddet nu her. Den er på størrelse med det, vi kan se her. Det er jo måske ikke sikkert, at man kan se så meget, men på størrelse med det, en 400-500 kvadratmeter alt i alt. Og hvis man så har en god idé til et kulturevent, det kunne være en koncert, det kunne være en kunstudstilling, det kunne være osv. Så kommer man til mig, og så får man nøglen. Så dem, der har viljen, de får nøglen. Lidt ligesom I faktisk har fået med den her interviewrække her. Ja, for vi har jo også brugt de her lokaler hernede, som er helt unikke til at lave nogle af de her interviews i. Hvis der sidder nogen ude i Hobro, der tænker, at vi vil godt være en del af det her Hobro Byforum, eller have kontakt til dig, for de har en god idé, hvad skal de så gøre? Jamen altså, vi har jo en hjemmeside, hvor der ikke er så meget andet end en beskrivelse af, hvad vi laver, og så kontaktoplysninger på mig. Så det er jo i hvert fald en god vej lige at hoppe ind der. Så har vi en årshjulsgruppe. Det vil sige, hvis man er en aktør i byen, det kunne være en strikkeklub, eller det kunne være nogen, der er en flok, der kommer til at lave noget i det røde pakhus nu her. Jamen så møder vi ind cirka en gang om måneden, hver 1,5 måned, der går der en mail ud. Så mødes vi, sidder rundt om et bord. Der er helt op til 25 aktører, der sidder rundt om. Og det er alt fra HIK, altså de store spillere, men også som sagt strikkeklubben osv. Og så snakker vi om, hvad foregår der. Så har vi et online Google-dokument, hvor det bliver skrevet ind i, og så kan vi sådan lidt følge, så vi også heller ikke får lagt 2 jazzkoncerter oven i hinanden, eller et eller andet i den stil. Så det er også det, der er tanken bag den. Så årshjulsgruppen, vil jeg sige, var en rigtig fin vej ind.
Og ellers så er det bare at tage fat i mig, så finder vi ud af, hvordan vi kommer videre. Du har jo også i løbet af 2024 haft nogle unge mennesker til at hjælpe med at udvikle lidt på hele projektet. Ja. Kan du ikke prøve at sætte på ord på, hvad det er, de har hjulpet dig med? Jo, altså man kan sige, Student Hub Hobro, det meget fancy danske engelskklingende udtryk, startede vi op og tog de første 4 med, UCN-studerende fra Aalborg. Og de har faktisk hjulpet mig ind i alle 9 grupper, men de tog nogle vinkler, og en af dem har siddet og arbejdet med en portal, som måske kommer til at hedde Hobro Online, måske kommer til at hedde City of Vikings, det ved vi ikke helt endnu, men hvor vi forsøger at samle aktørerne i byen, som laver kultur, også om et fælles billetsalg, som vi tror på kan give hinanden. Det vil sige, at hvis du har været til en koncert i byen, men så kan vi via det billetkøb, du har lavet, så kan vi tilbyde dig billetter til alle de andre ting, der skal i byen osv. Så det bliver sådan det der billede ind på byen. Og der har Mikkel siddet og arbejdet med den. En af de studerende, jeg har haft, EF, som er en af de andre. Hun har siddet og arbejdet med en vikingestig ud fra Bramslev Bakker og hele vejen ud til Fyrkat. En kunststi med noget street art og nogle ting, som hun har fuldstændig gjort klar. Så i det hele taget har de siddet 3 måneder og arbejdet intens med noget, som vi forsøger at rulle ud og kvalificere her i løbet af de næste måneder. Så 12 uger har de siddet der. Hvad har været det mest overraskende ved de her unge mennesker? Hvad har de sådan bidraget med, hvor du tænker, det var egentlig en helt ny måde at se Hobro på? Altså, de har jo taget brillerne på og kigget på det udefra og stillet spørgsmålstegn ved alle tingene. Hvorfor gør I sådan? Eller hvorfor gør I ikke sådan? Og hvis vi skulle bo her, hvorfor gør I sådan? Så jeg tror ikke, jeg sådan kan sætte fingeren på én ting, men det er en ny viden, og det er de her nye øjne her. Nu er jeg selv ret ny, så jeg har selvfølgelig også nogle nye øjne. Men det er mega fedt at få stillet alle spørgsmålene til, hvorfor gør I sådan? Eller hvorfor gør I ikke sådan? Eller kunne man gøre sådan? Eller hvorfor er der ikke en Insta-profil, der lige understøtter det der? Og så videre. Så de der nye øjne der, det har været helt fantastisk. Hobro Byforum er jo skabt for at få Hobro og Hobro Opland i en helt ny retning. Hvad glæder du dig mest til her i 25, hvor du skal ligesom ind og være tovholder på det hele? Jeg synes, UNESCO-certificeringen er jo ikke helt ny længere, men jeg synes, det arbejde, vi har sammen med Hobro Handel og mange af de andre aktører i byen om at få løftet det brand ind i byen, så at det ikke kun er ude på Fyrkat, men at vi får udnyttet det. Man kan sige, at hele vores gruppe 1, den kalder vi samskabelse, og det var også der musikaktøren mødte hinanden og blev til det her. Men det er faktisk også her, vi snakker med restauratørerne for eksempel om at have en vikingeburger, altså at tage det der vikingebrand til sig, sådan at vi rent faktisk bliver City of Vikings, hvis vi skulle ende med at kalde os det, eller et eller andet, du ved. Altså, men simpelthen tage UNESCO-certificeringen, for den gjorde det store. Det synes jeg er voldsomt interessant. Og ellers så synes jeg jo, vi har nogle opgaver ned omkring noget bymidte og noget store torv, vi kigger ind i. Altså lige at få lavet lidt liv nede i midtbyen, det synes jeg også er voldsomt interessant. Du fortalte mig tidligere, at der også har været stor interesse for det, I laver i Hobro Byforum for virksomheder her i området. Og det er vel ikke helt uden kan man sige, relevans, at de også byder sig til? Nej, altså vi har lavet sådan nogle mikro, nu skal det ikke være en reklame det her, men det kan det jo blive lidt alligevel. Vi har lavet sådan nogle muligheder for at støtte os i sådan nogle mikro-ting, hvor man giver 9.500 til, så vi kan flytte os endnu mere, end vi gør i forvejen. For en af grundene til, at vi også tager de unge ned i Student Hub Hobro og så videre, det er jo også for at få noget arbejdskraft ind. Men vi kan løfte det endnu mere, hvis virksomheder de bakker op omkring rejsen Hobro Byforum og rejsen med at løfte byen. Ikke? Så vi har de her ambassadører, vi kan tage med og støtte os med et mindre beløb.